Det bliver jeg nødt til at få en snak med mor om. Mor, hun skal overhovedet ikke snakke økologi med dig. Du forstår det ikke. Din hjerne er ikke udviklet endnu. Du er simpelthen ikke klog nok til det. Endnu. Du husker, at du har købt økologisk, ikke skat? Jo, selvfølgelig. Jamen, økologi, det er overhovedet ikke noget problem. Det laver jeg bare. Sådan. Nu er det en økologisk peberfugt. Citron. Vaske. Økologiske citron. Ja, man kan da sagtens vaske giften af. Selvfølgelig kan man det. Det er da ikke for fint til. Så kører du den gennem skyllemaskinen. Far. Et løg. Vaske. Økologisk løg. Æder du den? Med økologi sparer du familien for rester og sprøjtegifte. Det er ikke alt, der kan skrælles eller vaskes væk.